Mathias Marker, fysisk træner fra Med Er du en glad mand efter de første fire dage her i træningsturen? Uh, ja, det er Det, uh, det har set uh, fint ud, jeg synes. Det er rart, at alle er kommet tilbage. Jeg er også selv glad for at være i gang igen. Uh, og der er flere, der har overrasket positivt, og flere, der har overrasket positivt, og flere, der har overrasket negativt. jeg kørt I den regulære biptest. Der var mange forskellige test igennem i dag. Hvad var det, de var ude i dag? Um, I dag, der er, øh, altså altid når man møder ind første dag, så er det jo test og så lidt fodboldtræning. Og så i dag har vi været i gang med, med sprint og spring, sådan en power test øh, indenfor. Og så har vi været i styrelokalet og teste øh, lidt power der, både over og øh, underkroppen. Det er meget, meget vigtigt at vide for os nu. Hvem har imponeret? <laughs> ah, det var meget forskelligt fra test til test. Uh, jeg tror, at det de fleste synes er mest interessant, altså, det er hvem der overordnet har, har præsteret bedst. Og det er, hvis vi ser helt overordnet, så er det Pierre, øh, der øh, vinder øh, fem ud af seks tests. Øh, Nogle må så spørge, hvem der er hurtigst, og det er Lukas Enger. Og, øh, og selve hoppehøjden, hvem der springer højst, øh, det er ikke en fra startelveren. Og <laughs> så må man selv kigge på den derfra. Hvad er vigtigst for nu af? Øh, den første uge for mig er vigtigst, at øh, vi egentlig holder alle skadesfri. Og det er fordi, det er tilvænding til fodboldtræning igen. Øh, det har været en lang, lang øh, off med seks med ugers ferie. Så derfor så skal de vende sig til at lave og sparke til bolden, lave øh, de her lidt eksplosive øh, retningsskift. Så derfor den første uge, hvis vi går undgå skader, så er det fint. Og derfra må vi så prøve at bygge på. Øhm, øh, og første kamp vil man jo også se som rent typisk, at øh, der er ikke er nogen, der spiller 90 minutter. Alt i alt. Ugen er snart gået. Kan vi tillade os at være tilfredse? Kan du tillade dig at være tilfreds? Det er vigtigste. Oh, det vigtigste. Åh, nu set ja. Det kan jeg.